eller imod fri abort, og hvorfor? Jeg synes, en kvinde skal have lov at bestemme det selv. Jeg er bange for, at der bliver for mange aborter, hvis det bliver fri abort. Jeg synes ikke, at fri abort er acceptabelt. Jeg vil kæmpe for, at fri abort det kommer væk igen. Jeg er for fri abort. Nej, jeg kan ikke lide fri abort, det kan jeg altså ikke. Jeg synes, at kvinderne i dag er så godt garderet med oplysninger om alt muligt, så de behøver ikke have fri abort. Jeg går ind for svangerskabsafbrydelse. Ja, jeg synes, der er afgjort, at kvinderne de skal have lov at bestemme over deres eget liv. Ja, det er det eneste rigtige. Min moder ville nok aldrig have fået en abort i sin tid. Men vi er jo i bevægelse. Jeg synes ikke, vi kan byde vores kære børn at leve i en verden uden kærlighed og at føle sig ønsket. Jeg er ikke feminist. Jeg synes bare, at dem, vi har kær, skal leve et godt liv. Og hvis et barn ikke er ønsket og får den kærlighed, det skal have, ender det med at blive en rebel, som laver ulykke. Jeg synes, at vi kvinder burde have lov til at bestemme over vores egen krop. Og jeg vil sige, at jeg synes, det er uacceptabelt for det kvindelige køn, at vi ikke må bestemme selv. Jeg synes, det er bedre, at vi får indført en legal abort, i stedet for, at der rundt om i Danmark skal være illegale aborter. Hvis man gerne vil have et barn nu, og måske ikke er klar til det, så synes jeg alligevel, at man skal give barnet det liv, som vi har påbegyndt det. Der er mange mennesker i dag, som ikke kan få børn, og jeg synes lidt, at det er en hånd mod dem, som så ikke kan adoptere. En anden grund til er, hvis man er gammel nok til at have samleje, så har man også et vist ansvar. Til nu, der har fri abort altså kostet et liv af 800.000 mennesker. Og jeg synes simpelthen, at det er en hånd mod ethvert menneskes ret til liv. Jeg som moder vil ikke byde min egen datter en illegal abort, men jeg vil heller ikke tvinge hende til at få et barn, som jeg ved, hun ikke kan passe og pleje. Og her i huset, der går vi altså ind for, at kvinder og mænd er det samme. Vi skal have samme rettigheder. Og ja, jeg ved, at jeg som moder godt vil kunne passe og pleje barnet. Men det er jo princippet, der tæller. Når aborttilhængere påstår, at et menneske først er et menneske, når de er ved bevidsthed, synes jeg, at de mangler logik. Et menneske er et menneske fra begyndelsen. Og der står i de 10 bud, man må ikke slå ihjel. Og vi slår ihjel. Jeg støtter op om rødstrømmerne og kvindebevægelsen. Og jeg vil sige, jeg vil opfordre den danske befolkning og ikke mindst de danske kvinder til at gøre det samme. Har de nogensinde tænkt på, at en mand kan rende rundt og lave ulykker, men kvinden stadigvæk skal være fængslet for resten af sit liv psykisk? Et barn er ikke noget, man smider væk, og en mand kan bare skride fra det. Vi rammer snart år 2000, og derfor er vi nødt til at følge med i revolutionen. Vi kan ikke være et isoleret land, som ligger op nordpå. Jeg ser personligt ingen grund til ikke at indføre fri abort, og jeg mener, det er en smule stødende for det kvindelige køn ikke at gøre det. Selvom et barn så skulle være handicappet, så dem, der oplever at få sådan et barn, de skal selvfølgelig igennem en hel sorgproces. Det er selvfølgelig også, det kan også være en skuffelse for navnet, at de så skulle have et handicappet barn. Men at det så berettiget til at slå det lille barn ihjel, bare fordi det er handicappet, det synes jeg ikke, det er i orden der. Med fri abort vil Danmark helt klart blive en bedre folkefærd. Der vil være mindre udstødte, som ikke behandler sine børn ordentligt, og der vil være meget bedre syn på kvinder. Vi kvinder kræver ligestilling. Og når de kommer til at stemme om fri abort, så stemmer jeg for. Og jeg vil da sige, at det burde andre kvinder også at gøre. Modstandere og tilhængere mødes på gaden, og også i Folketinget er meningerne delte, men debatten ender med et flertal for fri abort. Lovforslaget er vedtaget.